Jeg har noget armor til dig. Her. Vi skal teste noget. Jeg har armor til dig her. Vi skal teste noget. Tag det her armor på! Ja, det virker! Jeg har armor til dig, for helvede! Det virker, mand. Hvordan kunne du tage det der? Hvordan kan du kæmpe den, eller hvad? Jeg tager lige alle dine ting, ikke? Fuck, hvor er det dumt. Og så kan du godt... Ja, det er smukt, altså. Jeg tror, nogle af de ting ligger dernede, ja. Jeg prøver lige at bestå den der. Og så sprækker jeg mig lige på dig, okay? Jeg har taget armer med til dig. Jeg havde taget armer med til dig. Jeg har armer, jeg har bare taget mine ting af, det derfor jo. For helvede! Jeg skulle bare teste, om den virker, da den virker. Man skal bare ramme lige på. Jeg havde også nogle sko. Dem har jeg ikke. De skal ligge dernede, hvis det er. Og så kan det være, at de rammer en kaktus. De gik i multismad. Ej, for helvede, Ben, jeg er så... Hvor ramte du hen? Jeg ramte ligesom, om jeg ramte på kanten af slimeblocks. Det kan også være, fordi jeg ikke holdt space inde eller den. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden der er sket der. Jeg har ikke space ind, jeg hopper bare direkte ned på den. Ja, det gider vi ikke igen, det synes jeg ikke var særlig sjovt. Det er ikke en dejlig start på en optagelse. Det vi skal lave vores mobfarm, men inden da, tænk mig og Benny, vi ville gå i gang med at lave vores jernfarm, fordi for at lave mobfarm skal vi have en del jern til at grave det hele ud, og det var rart bare at have jern i det hele taget, fordi vi lå nok snart tør for det. Mm. Vi har lige gravet et lag mere ud nedunder, bare fordi vi lige havde tid til det. Er der allerede begyndt at spawne flagermus herinde, det var da spændende. Så det vi gør, var det ikke, vi skulle lave en villager breeding farm? Var det ikke det, jeg havde tænkt at spille? Men jeg sad og tænkte på, fordi vi har faktisk nok diamanter og obsidian hele til at lave en charming table. Det er rigtigt, mand. Så lad os lave det. Ja, så det spørgsmålet bare skal være henne. Det kan ikke være i de der tårne der. Det kan det ikke. Det kan jeg ikke. Du vil bare ikke have det. Det er kun 3x3, der er ikke plads. Så må vi bare sætte det ovenpå. Jeg ved ikke, har vi nogen bogreoler? Vi smadrer en del... Ja, vi har en masse. Jeg har en bog der, og tager lige det her, vi skal bruge. Og der var vist nogle bøger. Hvor fanden brækkede jeg dem inden? Brækkede jeg. Så ligger jeg i min kiste også, men det er min ting, det der. Ja. Det er min kiste, den der. Yes. Just so you know it. Don't take my stuff. Har du brugt jern på at lave armor, Benny? Det kan jeg, altså hvis jeg har, så kan jeg ikke huske det, fordi at det er så lang tid siden. Det ville være meget dumt i hvert fald. Altså jeg har haft det der længe. Det er også diamant, horsearmor, så dejligt spurgt af heste nogensinde. Så nu har vi et charmer table, og så skal vi bare lige have noget... Har vi mere jern, så laver jeg altså lige en spand. Jeg har ingen idé om her jern. Jeg har ikke så meget jern, men det er fordi, så kan vi lave den her villager farm, det tror jeg vi gør den her episode. Så skal vi lige have 2 spande med vand. 18 bogreol, det er nok, ikke? 18? Ja. Det er fint nok. Til husbehov, ikke? Bro. Har du noget træ nogle steder, Sugi? Der er fucking meget træ over det hele, du. Det ligger bare herinde. Jeg tror, vi skal have en kiste dedikeret træ. Sugi nam nam. Jeg har en masse her. Jeg samler lige alt træ, jeg har på mig lige nu. Kigger lige de andre kister. Okay, den allerøste kiste, det er træ. Ja. Jeg laver lige en masse skilt, fordi det skal vi faktisk bruge. En masse skilte. Han kunne jo ikke vide. Det er jern og gode ting, du godt kan lide. Hvor skal vi lave vores enchantment table? Det må du sgu gerne bestemme, Shuki Shuk. Jeg ved ikke, om vi bare skal have den herop. Hvad siger du? Jeg ved ikke, om vi bare skal have den herop. Jo, her der. Vi har bare det her som vores main room, indtil vi får lavet et eller andet. Okay. Place it down, motherfucker. Jeg har allerede fået 3 levels, efter jeg er død. Hold da. Ja, nice. Er det ikke så kommet 2 høje? Der behøver ikke være så mange mere, men det er lige meget. Det ser pænt nok ud, det er rigeligt. Yes, mister. Og det er også lige præcis nok. Vi har ikke noget lapis. Ikke noget pis i lagene, hva'? Ja, vi har sgu lidt her, men jeg tror ikke, vi skal bruge det på at lave en charmed lort. Skal vi gå ned og lave den der villager farm? Det er lapis. Jo, vi har kun 13, men hvis vi bruger det på en charmed lortevåben som stenbukker eller andet. Jeg har ikke råd med 2 på bukser, 2 ejer. Men det er måske dig, der har givet mig. Det var noget, jeg havde til dig. Du tager min hjelm, fordi den ligger ikke herinde. Ja, jeg havde en hjelm. Det har jeg ikke. Lå en hjelm herinde, Vex. Jeg ser mig ikke, hvordan hjelmen den er. Jeg har den ikke. Vex, der lå en hjelm herinde. Jeg har den ikke. Se, jeg har ikke nogen hjelm på.
Har du taget mig hjem, Jes? Vi skal have noget jord, ikke? Og har noget. Tag hjælp, mand! Jeg har ikke taget hjælp, hvad snakker du om, mand? Det glitcher for dig, men prøv at se, jeg har ikke nogen hjælp på, mand. Prøv lige at, at blive voksen, altså. Skal det ske? Fuck, en douche, altså. Snakker du om, mand? Du har lige slået mig hjælp, altså. Okay, altså, vi har et problem. Vi har faktisk ikke jord nok til at lave en village breeding farm. Så vi må ned og rate noget mere jord et andet sted. Altså, jeg har ikke nok hjælp. Kom. Giv mig hjælp, mand. Så du har hoppet over det, hvad? Ja, jeg har jo gjort det en gang. Åh, gudskelov. Nå, over at lave den her villager spawning fucker, ja. Ja, men hvad fanden man nu skulle have? Du skal bare med. Fyre. Vi skal over og skaffe noget jern. Vand, sten, jord for helvede, hold kæft, mand. Ui, jup. Og jeg har ikke taget en eneste... Du er klar. Hvad har du ikke taget, siger du? Jeg har ikke taget særlig meget skov med. Fuck, men jeg har ikke noget... jeg har ikke en pickaxe med, det har jeg ikke glemt. Jeg har noget sten og nogle pinde, hvis det er. Jeg har noget sten og nogle pinde. Er der jord her, da? Nej, vi har intet jord, så vi skal over til de andre villages. Kom. Ja, det næste. Kom, kom, vi går derover. Kom, kom, kom. Hvor er det? Hvor er det? Jeg har ikke så meget skov tilbage. Kom, nej, vi laver bare nogle nye, det er lige meget. Putte, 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 jeg ved noget slime her. Det er fordi de er så dumme, så de hopper bare direkte ind i Don't use timer. We need to find the village. We need to find that. Need to find it, mister. Det er der, der har den sindssyge render distance på. Render distance, du burde kunne se en village, kan du ikke? Ikke nu. Ikke endnu, bu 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 bu. Nu kan jeg da ikke se tårnet mere. Nej. Det synes det væk. Åh, der er tårn til. Tårn, ja. Har det været der, nej, der har vi sgu da ikke engang. That's very new for me. Very new. Så ved jeg, hvorfor vi kom fra. Yes, let's get in there, mister. Det skulle jeg, vi skulle have en bil. Der er en brønd herovre. Jamen, er du klar, hvad der kan være inde i, Benny? Skam. I want to eat you, mister. What did you... You took a bite of my asshole. That was very unpolite of you. Stupid slime. Det er jo diamanten, der er henne, eller siger du? Jeg vil ikke rigtig gerne se, om der var noget diamant, men jeg har kun én pickaxe tilbage, så jeg ved ikke helt. Jeg har ikke nogen pickaxe, så sådan lidt. Jeg kan nerdpole dig op. Skal vi... Jeg nerdpoler. What? Hvad laver du? Hvad var det? Det ved jeg ikke. I have no idea. Det var derovre. Næ. Var det inde i tårnet, eller hvad? Det kan godt være. Jamen, jeg har ikke været derinde. Jamen, er jeg pas? What? Op og kig. Jeg er med på det op nu. Det er alle skatten er sprunget, vi ikke har rørt den. Nej. Jeg var ikke engang derinde og trykke på pressureplaten. Jeg tror, der har været en creep, der har sikkert spawnet mobs derinde eller sådan noget. Men du er ikke engang derinde endnu, jo. Jeg kunne lige over sådan en brønd her og se, om der er nogen, om det er en village. Det her er ikke nogen af mine. Jo, det er, så prøv at skumme ind her. Det lyder som om der er action herinde. Wow! Fuck! Hvad? Det er monstret! Hvad? Det er sprunget, men der må bare være en zombie, der har trykket på. Hold kæft! Fuck. Det er sådan en gigantisk kul. Jesus Christ, man. Luk ind til det der igen, man. Nej, der er sand her, der lige kommer igennem. Hold da helt sand her. Jeg laver lige min episke... vandklimber skills ned her. Nå, jeg vil sige, jeg skal ned op og kigge. Jamen, der er ikke noget spændende den. Det er bare sådan, der var så stort hul fyldt med monster, fordi du ved, til en ting, der sprunger sådan en kæmpe hule, og så alle monsterne hygger sig bare derinde. Fuck, altså. We need to find the village. Jamen, har du fundet noget? Kan du se Nej, noget? Nej, der er en brønd derovre, men det er også det eneste. Brønden er skrald. Skal vi prøve at gå den her vej igen? Det er tilbage i sådan en firkantet mønster imod spawn. Jo, der er sådan en brønd herovre. Jeg skal lige æde noget. Ja. Don't eat me, Mr. Slime. I don't like it, eating.
Ulogge, det er faktisk meget interessant, det her. Kaktus forsvinder ikke, når man tager vand på dem. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Benny, kom nu, du skal ikke bruge tid på de slimes. Jamen det er fordi, jeg lige skal have ædet først. Jeg har kun meget få gulerødder tilbage. Hvor bliver du af? Herovre. Herovre. Det her. Ja, yes. Dør du. Run, run! Kommer at sådan en, den hedder det. Ja. Ja, det kan vi ikke bruge lige nu. Abandon mine der. Der er Village, ja! Ja, ja! The Render Distance Master, Seasit, yes! Den er blevet raided nu, eller noget som helst. Er du sikker? Det kan jeg se, fordi det hele er der. Godt, vi skal over og nakke alt jorden. Ja, nu mister jeg med sin skov, fordi jeg vil grave sand. The dirt needs to... Okay, den er raided lidt, tror jeg. Raided lidt. Skal vi lige kigge? Ja, du har totalt raided dem, fordi at... Når vi skal have alt jorden herfra. Ja, nu har jeg bare ikke en skov. Kan du lave en skov? Det er det, jeg siger, vi har. Jeg har materiale med til den skov. Det har jeg nu også. Kan det være med limestein, ikke? Kom ind i huset, ikke? Kom ind i huset, Ben. Jeg laver mest af. Du er en slagter, mand. Her. Og her. Dæk. Ja. Dæk pæk. Mæk pæk. Mæk pæk. Der er sgu nogle gode kartofler her, må jeg nok sige. Bro. Take some dirt. Make cocaine om. Take cocaine om. Så tag noget fucking lava, din lille sol. Lava. Og tage spanden og lava, eller hvad? Ja. For jeg har så mange slime, altså. Vi ved bare, hvis vi skal have slime nogensinde, ikke? Så skal vi bare finde en desert village, altså. Så er der bare fucking slime over det hele. Nej, Benny. Det er fordi, at det... Jeg tror, det er fordi, vi er så langt nede lige nu. Ja. I don't know, man. Vi er bare helt nede, altså. Får jeg en slimeblok på? Sådan er det med danske YouTuber, de er bare helt nede, ja, altså. Ja, det er skrællet. K-soap. Så meget bund. Når først er grønne slimes over det hele, så ved man bare, så har man ramt bunden, ikke? Altså. Og sådan er det, ikke? Sådan er det, vores samfund. Det er samfund. Det er samfundets skyld. At vi har alt mange slimes. Hvis der nu bare var lige så mange slimes. Hold da, fokusere det! For helvede, we need this dirt, mister. We need this tomato, the village tree. Ja, fuld i gang. Altså, rolig nu, altså. We need all of it, big girl. Take it off. Take these, man. I'm just gonna slap off. Whoop. Der er sprunget en lille creeperbørg her, tror jeg. Det var jeg snart taget sådan. Alt det. Nu dør den her village, fordi vi ikke har... Nu er det ikke nogen afgrøder mere, de kan tage. Nu er det bare dødt. Så jeg kan se, at der er sprunget en creeper her, så det er okay. Det er samfundets skyld. Der er sprunget en creeper, så det er okay. Der er sprunget en creeper der. Ja, her. Jeg tror faktisk, vi har været her lootet, så... Ja, men nok. Skal vi gå tilbage igen? Der er en creeper. Du dør. Nej, hvad fanden? Creeperen bare pisse ligger her med, hvad? Bare chumt, jo. Hvorfor miner du ikke den der? Hå? Fordi at der har lavet meget imponerende over, den der creeper overhovedet ikke sprang af villageren. Fordi villager så ikke bange for creeper. Hvorfor sprang den ikke? Det var mærkeligt. Fordi at den ikke er, det ikke, du ved, de er ikke fjender. Det skulle creeper, være mærkeligt. Creeper går kun efter mobs, eller andre spillere, eller mobs, der skyder på dem, eller gør skade på dem. Det er ligesom Lucas Nielsen, han går kun efter andre YouTuber, eller folk, der gør skade på dem. Skal vi gå tilbage? Skal vi gå tilbage? Det? Hold. Så stod du lige og gemte på vej, din lille toolsmith. Dirty satan. Jeg har lidt over to stacks. Jeg har tre stacks, så det er fint. Let's get back. Back to Benny, kom her tilbage. Du løber den forkerte vej. Her tager mad. Har du mad nok? Ja, men jeg har farmet selv jo, så jeg har ufuret. This way, jeg suger. Yes, jeg skal lige suge. Skal lige suge, ikke? Altså, gælder godt, ikke? Skal lige suge, ikke? Du har en pil lige i brystet, altså. Det har du faktisk også. Rotten hot, mester. Lige i patten, mand. Du er en kælling, jo. Jeg er ikke en kælling, hold nu kæft, jeg er en mand på mit, jeg er en svedig mand på mit
Åh, der er en zombie, de siger. Kan jeg bruge den der? What? Nej. Ja, jeg mangler noget grønt farvestof, du ved. This should be home. Home, home, alone. Boom, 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 boom. Kom nu, Eddie. Kom hjem igen den her vej. Burde hjem, burde komme den her vej. Altså, jeg er jo nu af de her, altså. Ja! Ja, ja! Fucking home! Lad os fejre det! Ja, bror! Ja, sådan der, mand. Men vi skal slet ikke hjem, Benny. Vi skal herover. Ja, det ved jeg godt. Vi skal over til Villageren. Hello, Mr. I want the carrot. Oh, og jeg har taget en lille smule lava med til at deale med sådan nogle her. Ja, det kunne du ikke lige være. Det kunne du fandme ikke lige være, din lille so, mand. Det var bare sådan en kæmpe stor bål, altså. Ja. Oh, burn like a fat fuck. Pap. Jo. Godt. Hvad var det, skulle vi herovre? Vi skal lave en village breeding farm. Så skal vi bare lave det village, sådan eller hvad? Allerførst, vi gør, det er, at vi går... Du bare lave det hele, eller hvad? Ja. Vi skal så smadre villaget bagefter, Benny, så vi kommer kun til at have den her struktur i midten. Alt andet skal væk. Ja, okay. Hernede, ikke? Og her faktisk, vi engang har mejlet. Hvad siger du? Der er faktisk en masse jord her i denne village, vi engang har mejlet. Mm. Altså, markerne, de er der bare stadig. Jeg tænkte på, om du vil lave nogle døre. Jeg kan bare tage de døre, der er. Herinde, der, ja, kan du ikke tage alle dørene og så sætte dem herind? Det kan jeg da godt, mister. Så skubber jeg lige, vi skal også skubbe en village herind, nemlig. Han skal udgøre landsbyen, ham der kommer til at stå nede i bunden, nemlig. Der er en dør her, der er faktisk ikke så mange dør. Det er flot, må jeg sige. Det er god aircondition, der er her. Men det er også klart, at bruge nørken, så er det jo... så har det ikke været så meget at sige, du ved. Ding. Sådan er det jo med skam og svulm og... alt det der gode fra hele hede, du. Måske der kommer bankene på. Der er ikke nogen dør. Der er heller ikke nogen. Hvorfor er der ikke nogen dør? De zombierne har været ødelagt, den Benny. Det er derfor, vi skulle blokke dem i. Står lige så kællingen der. Kom her, villager, du skal ind i... du skal... Nej, du... Nej. Det er hyggebørn der, det må jeg nok sige. Undskyld mig, men... okay, jeg går bare igen. Kan jeg eventuelt narre ham der, villageren, til at tro, der er en... jeg er ikke så glad for, at den her heksekælling løber efter mig. Jeg er ikke så glad for det. Jeg skal bare lige gøre til en... Hvor skal jeg så meget om det her? Kæft, mand. Jeg skal bare gøre til en valid dør. Sådan der. Så er der en heksekælling, det er ikke så sødt af hende. Jamen, der ramte du næsten bare, din lille so, mand! Fuck dig, mand! Det var en, der løb efter mig. Kom her, du har ikke nogen hus her med. Og jeg har 5 på mig lige nu. Ja. Vi skal lige vente, vi skal lige have en villager derind først, Benny. Han kommer der, jeps! Bup! Åh, det var sgu meget godt, du. Så skal vi lige fjerne døren, og så sæt... Ja, det var meget godt, da jeg kom. Hvor skal jeg sætte døren, siger du? Like this. Kom væk. Åh, nej, pas på, creeper. Sæt døren sådan. Så. Nej, oh. Sådan. Det er... Okay. Det er så dumt, når han dør i hånden, mand. Jamen, så er vi parkeret igen. Hvad fanden laver jeg? Giv mig dørene så, for helvede. Ja, tag nu den dør. Kom med dreng, altså. Der er der dørene her i firmaet, ikke, altså? Så har du ikke, der havde 15 døre? Altså, jeg havde 5 døre. Nå. Det er jo straks et antal, vi skal have 9 døre, gerne helst, eller faktisk skal vi have 18 døre, men... Så... Du tæller jo for 10, så det er jo... Fat fuck. Har vi noget 3? Nej, det har sgu ikke engang. Nå, okay, fint nok. Så når vi har fået sat dørene herinde i, skal jeg lige beskytte ham her, så han ikke dør, fordi han er altså vores... he's our one and only chance of ever getting iron farming. Det kunne jeg sgu begynde lige sætte nogle... Jeg smikker nogle fakler op her. Bare lige rundt om her. Lige rundt omkring i byen der. Så vi får noget enlightenment her, ikke? Altså. Enlightenment? vi skal have lavet flere... klart nogle flere fakler. Nogle døre. Nå, det er også sgu meget godt, du viste, at det var der en dør. Det er skide godt. Godt, så har vi... Så er vi kommet så langt i det her projekt her, ikke? Nu er vi så også filmet i... Undskyld, jeg kommer masende på den måde, det er bare... Nu er vi så filmet i 20 minutter. Så mange. Det har vi så. Skal vi op her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, duk! Og heroppe skal der så være jord. Duk! Up here we need to get the dirt ring. Har jeg taget døren her, eller hvad? Det sagde du not know, mister. Det har jeg.
Jeg tager døren nu, så skal jeg bare, jeg kan også bare gå op i basen og hente nogle flere. Det skal det være. Jeg tænkte på, kunne du hjælpe mig med at arrangere det her hus lidt bedre? Jamen, tusind tak, det var pænt af dem. Bare det der boom, ja, bare hurtigt. Bedre aircondition i det her hus. Entreprenør Benny der, jerks, jerks, sorks af korks. Det må jeg sige, det er sgu spændende, og det jeg står og kigger på der, det er, ja, det kan jeg godt se. Jeg kan også se det. Faldet bare... Du vil også rigtig gerne derinde, eller hvad? Vil du gerne derinde? Det må han ikke, der må komme en derinde. Kun en? Ja, der skal ikke være flere derinde. Nå, nå. Don't fuck it up. Ja, det er stadig, jeg tror, jo flere er bedre, altså. Nej, det er jo flere døre, jo bedre. Ikke jo flere villagers. Det dernede, det er, det er ham, der skal... Det er nede den nye landsby, der står dernede, ikke? Og så skal vi rundt og smadre hele landsbyen her. Vi skal, skal fjerne alle døre. Skal sikre på, at alle døre er væk. Nå, så du skal bare smadre det hele, eller hvad? Ja, når alle dørene er kommet. Jeg tror, alle dørene er væk. Godt, men der er, vi skal stadig have to villagers heroppe, der skal heroppe i. Jeg kan ikke se, hvor du er henne. Jeg er oppe på jordklokken. Du er deroppe, okay. Heroppe, der skal vi have to villagers. Hvad fanden får vi dem deroppe? Vandelevator, det er meget simpelt. Ja, okay. Vi skal til at stoppe, Gacy, vi har filmet meget. Det skal vi, det skal vi, det er ikke engang noget. Vi ikke. Husk at på spreadshirts og køb tøj, hvis vi har tøj. Og ved description, ikke? Beskrivelsen, og så, ja. Tjød, tjød med kød. Se. Meget snart. Ej.